hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Det her, jeg vokser op. Det her, jeg har gået i børnehave. Det her, jeg har gået i skole. Og det her, jeg generelt bare har haft med hele min barndom. Og jeg har også altid spillet i Brøndby. Daniel Rias, 15 år, højre bakke eller 8, Brøndby U17. Hej Daniel. Jeg skulle lige til at sige velkommen til, men det er jo egentlig dig, der skal sige velkommen til os. Ja, velkommen til. Vi er hjemme hos dig i dag. Ja, det er vi. Vi skal lære dig lidt bedre at kende. Mm. Du spiller på Brøndbys U17-hold. Ja. Og lad os starte, hvor det hele startede. Det er også her i Brøndby. Ja, det startede i Brøndby som 4 år. Startede jeg om vinteren. Det var nede i Brøndbyhallen, og ja, jeg kan egentlig huske til min første træning, at jeg havde planlet mine forældre om at skulle starte til fodbold, men da det så kom til stykket, så gad jeg ikke rigtig, da jeg kom ned på banen. Så jeg begyndte at græde, og blev tvunget ud på banen af min træner. Så ja, det var sådan, det startede. Men det blev bedre sidenhen. Ja, det er det. Og du bor jo her i Brøndby Strand, og har altid spillet fodbold i Brøndby. Hvad betyder Brøndby for dig? Brøndby både byen betyder og meget. Både Brøndby Strand, men også klubben. Det her, jeg vokser op. Det her, jeg har gået i børnehave. Det her, jeg har gået i skole. Og det her, jeg generelt bare har haft med hele min barndom. Og ja, jeg har også altid spillet i Brøndby. Hvordan har det været at tage, altså, fra du var 4 og op til nu, hvor du er kommet på 17-holdet? Det har været en lang rejse. En rejse, der har været meget op og ned. Jeg har både haft nogle nedture, men også opture. Jeg har været nede på et andet holdet en gang, og så har jeg kæmpet mig vejen op igen. Og ja, det har bare været en lang rejse. Er det noget, der har givet dig noget med i bagagen, det der med, at du også har skulle kæmpe for tingene? Det er helt sikkert. Også andet holdet, det var en af de bedste fodboldtider, jeg havde haft indtil nu i min karriere. Jeg har lavet mange gode venner på det tidspunkt. Ja, det var en god tid, men også meget lærefuld tid, fordi jeg skulle kæmpe mig op igen. Og ja. Og nu spiller du på U17-holdet. Hvordan er det, I har fået en ny træner, blandt andet? Det er meget spændende. Det er 2 årgange, der slår sammen. Og ja, det er bare meget spændende. Det er en ny udfordring, som man lige skal lære at kende til at starte med. Men ja, nu har jeg spillet der i seks uger. Og det er gået meget fint, synes jeg. Kan du mærke sådan, at niveauet også lige tager et nyk op, når du kommer op og spiller med os, dem der er en årgang ældre? Ja, du det er 0-7. Helt sikkert. Det gør jeg det. Man skal også, ja, man skal ligesom sætte sig ind i holdet også. Det er også en svær ting, når man kommer op med en årgang, der er lidt ældre. Og til dem, som ikke kender dig så godt endnu, det kommer de jo til. Så hvis man kommer ud og ser noget masterclass-bold. Hvilken position spiller du? Hvilken type er du som spiller? Jeg har altid spillet højre bak, men sidste år der begyndte jeg at spille meget 8. Så ja, det har jeg også spillet hele sidste år. Men den her sæson har jeg spillet lidt mere bak, men jeg skifter meget mellem de 2 positioner. Mm. Hvad er dine forårser i spillet? Altså, ja, jeg er god på bolden. Jeg er god i genpresset og god til at også at forsvare. Jeg vil sige, at min spidskompetence er presset og genpresset osv. Jeg er meget aggressiv og ja, spiller hurtigt og tænker hurtigt. Ja. Og hvad har du sat dig nogle sådan personlige mål for den her sæson som første år i 17? Mit mål er at komme op og få en plads på holdet, så blive udtaget hver weekend. Det er helt klart mit mål for den her sæson. Og nu sidder vi her hjemme hos dig i Brøndby Strand. Ja. Og der er jo ikke så langt over til stadion. Altså,
Hvad har det betydet for, hvordan har du oplevet sådan opvæksten i, her i Brøndby Strand, og det der med bare at være så meget Brøndby, som du er? Ja, det var meget spændende. Det er helt klart noget, som, ja, som fylder meget i mit liv på Brøndby Strand. Ja, som sagt, det her, jeg vokser op og har levet hele mit liv indtil videre. Men altså, jeg er selv fra Albertslund, og man kan godt møde mange fordomme, når man kommer her fra Vestegn. Altså, hvad har du oplevet nogensinde i forhold til, at du, ja, du er jo bare Brøndby-dreng, ikke? Ja, nej, det synes jeg ikke rigtigt. Nej. Hvordan, hvordan med fællesskabet sådan med vennerne her i Brøndby og også i klubben? Har det sådan hængt sammen, eller hvordan for dig? Det synes jeg, nu har jeg været der i mange år i Brøndby. Og man har lært mange nye spillere, både spillere, der er kommet og spillere, der er gået. Så ja, det synes jeg. Der er jo her de senere år begyndt at komme flere og flere masterclass-spillere ind på førsteholdet i Brøndby. Ja. Blandt andet en, der har boet lige herovre, jeg kan næsten se. Ja. Jesper Lindstrøm, hvor han boede. Ja. Er det også noget, der betyder noget for dig, det her med at kunne se andre Brøndby-drenge tage turen hele vejen op? Det motiverer helt klart en, og ja, sætter også mål for en. Man sætter mål for en, og ja, man tror på det. Man kan gå hele vejen. Og nu har du spillet i Brøndby hele dit liv. Har du også sådan tit været inde og se kampe med Superliga-holdet, eller hvordan? Det har jeg. Mine bedsteforældre har altid haft sæsonkort, så jeg har været meget tit inde med dem og se kamp, og ja, det er også en stor ting for mig, hver gang jeg kommer ind på stadion og bare hører sydsiden. Det betyder helt klart meget. Så man kan godt sige, at du har Brøndby hele vejen ind igennem. Ja. Blod og hjerte og alt. Ja. Du bor her sammen med din familie. Kan du lige ridse op, hvem er I, og hvor meget har de betydet for dig også igennem, altså familie, at de støtter dig og så videre? Min familie betyder helt klart meget for mig. De har altid støttet mig, både i medgang og modgang. Især min far og min mor, de har altid været der, og hvis der er nogle udfordringer, så prøver de altid at løse dem og hjælper mig mest muligt. Så ja, min familie betyder helt klart meget for mig, også mine brødre. De har altid været ude og støtte op om mig og tage ud til mine kampe og også selv ud at træne med mig, når jeg har fri weekend og så videre. Du har tre brødre, ja. Ja. Som alle er mindre end dig. Ja. Så du lærer dem nogle tricks ud i haven, eller hvad? Ja, det gør jeg også. Spiller I meget fodbold sammen? Det gør vi. Vi spiller rigtig meget. Og har du nogen, nu siger du, du spiller mest højre bakke, lidt midtbane. Er der nogen, du sådan ser op til, kan lade dig inspirere fra? Det kan både være fra Brøndby-holdet nu, men også lidt større. Lindstrøm fra Brøndby. Han er en stor inspiration. Men også, min yndlingsfodboldspiller er selvfølgelig Messi. Men ellers så synes jeg, at nej, ellers har jeg ikke rigtig nogen, jeg ser op til ude i verden. Hvad med hold? Hold, det er helt klart FC Barcelona. Ja, det kunne jeg næsten regne med. Ja. På den måde, du sagde Messi på, så ja, måtte det jo være Barcelona og Brøndby, det er, ja, det er min hold. Nu har du spillet Brøndby hele dit liv. Men ja. Har der nogensinde været bud efter dig andre steder fra? Der har været bud fra Nordsjælland, dengang jeg rykkede ned på anholdet. Det var en meget svær tid for mig. Og ja, der fik jeg nogle bud fra, men valgte at blive på Brøndby, fordi jeg følte, det var det rigtige. Og ja, jeg synes også, at det var den rigtige beslutning. Fordi at nu hvor jeg ser, hvor jeg er nu, så synes jeg, at det var helt klart den rigtige beslutning at blive på Brøndby.